Stay dead, William! What? You think I'm going to let you in here without a fight? Huh? Oh, don't worry. I'll get my minions to finish you off. If you look behind you, you'll see where's my force field. Good luck getting out this one. Ow. Good shortcutting through this one. Rasmus? Ja? Hvor er du henne? Jeg er lige ved siden af dig næsten. Okay. Godt, de er hurtige! Ja, de er. Og jeg er bare pisse langsom stadigvæk. What the fuck? Spis den, nej! Hvorfor er det, jeg ikke kan løbe? Jeg ved det ikke. Boss, man. Fucking battle, man. Stupid motherfuckers. Jeg fik ham. Jeg redder dig, Stefan. Skynd dig. Here, I sent to you from above. What? Jeg ved det ikke. Jeg sagde noget, han sendte noget fra ovenfra. Fra oven, ja. Kan du ikke se den her blå en? Hvad for noget? What? Kan du ikke se den blå? Der er i baggrunden. Beacon. Den beacon der, ja. Ja. Men vi kan jo ikke gøre noget. No. Det kan være, der sidder en tilbage. Wave 2 inbound. Oh. No! I can't know! De her, det er lige så langsomt som mig. Nej, jeg kan ikke know! Oh, nej, der er creeper! Stefan, jeg kan ikke know! Ginger grunge. Oh nej. No. Oh god. What the fuck? Se, de godt lide den her, tror jeg. Jeg tror jeg. Jeg kan ikke nå. Not too longer. I'm nearly done. Åh, han er snart. Hey, der er svær her, hvis du mangler. Åh, okay, jeg samlede op. Men jeg har svær. Jeg mangler mad. Don't worry. I'll get my minions to finish you off. If you look behind you, you'll see when I raise my full spill. Good luck getting out this one. Oh, der er nogle cards her. Er han færdig med at snakke? Ja, der er ting her. Der er ingen, der snakker med mig. Åh nej, nu kommer der igen nogen. Osmus. Jamen, der er nogle slæder heroppe. Fuck, man. Hvorfor er det, jeg ikke kan løbe? Det kan jeg nu. Endelig. Stefan, hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Jeg vil lige få at spise. Take this. Åh, jeg smider begge to igen, oh my god. Take this. Nej. Okay, det kan du så ikke. Oh shit. Hvorfor er de hurtige? Skal mod mig, Steffen, jeg har noget til dig. Men jeg er hernede nu. Hvorfor skal jeg altid komme ind til dig? Jamen, jeg er døde. Det er derfor, jeg kommer herned. Herhen. Jeg er på vej hen til dig, men jeg kan igen ikke løbe. Hey, hvad med de her snibbolde her? Den kan jeg egentlig godt prøve at tage ind. Den fik mig til. Jeg har kun en af dem tilbage. Nå, så er det. Ah, det er der, den lige kommer fra. Ja. Damn. Care package for you. Care package. Care package, jeg kan se den. Hvor? Den falder lige ned fra skyerne her. Herhenne. Ja, tag et æble. Eller vent. Nej, tag dem begge to. Og tag 8 af de der snowboards der. Og tag en bue. Og en kylling. Og de her sko her, tag dem. Skal jeg tage resten, eller hvad? Ja, tage resten derinde.
Nej, lad nu være. Hvor er den sød. Nå, pile. Giv mig pilene. Så nu kommer der igen nogen. Åh, oh, shit. Jeg mangler nogle ting. Dang it! Var det der, du gerne ville, hva'? Var det der, du gerne ville, Steffen? Ja, det var sjovere. Nå, okay. Fuck ja, man! Åh, shit! Nej! Åh, man! Var det sjovt? Fuck dig! Place a C4 on the charge pad by the AI core door when ready. Ikke nu. Har du sådan en? Har du sådan en C4? C4. String code C4. Har du en C4? Det ved jeg ikke. Rotten flashbone. Hey, der er den her. Jeg fandt den. Okay. Nå, så skal den vist herhen. Ja, den skal herhen. Kommer du? Jamen, jeg er lige ved at... Jeg kommer nu. Sådan. Ready to fire? Yes. Oh my god. What the fuck? Ah, let's do it. Let's do it, man. Skal jeg trykke? Jeg tror ikke, der er noget... Ja, bare gør det. Drop the beat. Wop. Oh, nej. System shutdown complete. Ej, nu kan jeg ikke hoppe. Det kan jeg heller ikke. Tror, hvor er du henne, Rasmus? Jeg er her. I bedre. Nej. Slip den, hold mig!